Hej, jeg hedder Susanne Dani. Jeg er folketingskandidat for det Radikale Venstre oppe i Nordsjælland. Jeg arbejder særligt for kulturen, fordi mit hjerte banker meget for kulturpolitik. Jeg arbejder også professionelt med kultur. Kultur er for mig det, der binder os sammen som befolkning. Det er det, der gør, at vi kan tale med hinanden og forstå hinanden, selvom vi er forskellige. Derfor synes jeg også, at kulturen er et vigtigt del af integrationspolitikken, og det vil jeg godt gøre noget for. Jeg synes, de unge kunstnere, eller kunstnere i det hele taget, skal have bedre vilkår, fordi de bliver klemt i A-kassesystemet, sådan som det er lige i øjeblikket, og derfor får vi squeezet dem ud af kulturen, og det har vi ikke brug for. Vi har brug for, at der er kunst og kultur i hele landet. Jeg vil oprette nogle flere arbejdslegater for kunstnerne. Jeg vil give flere frie bevillinger til at der bliver produceret noget mere dansk kultur. Det synes jeg, vi har brug for, i stedet for alle de her kulturkanoner, som Brian Mikkelsen har fyret af de sidste par år.